Så skal vi lige række håret, så vi så pæne ud, inden vi skal i tema. Og godmorgen og velkommen til Morgen TV. Jeg er John Olsen, og jeg er simpelthen vågnet tidligt i dag. Jeg vågnede klokken 7. Klokken den er 8, lidt 10 over 8. Ja. God uge til, ny uge. God mandag, god ny uge. Og det er simpelthen lønningsdag på fredag. Jeg har ikke nogen planer for i dag. Jeg skal i bad. Ja, jeg skal have en barbering af et bad. Og skal jeg bare hygge mig. Men det skal jeg prøve indtil på fredag. Og prøv at se her en gang her. 20 grader. Er det ikke bare dejligt? 20 grader, det er første gang siden i vinter, og prøv at se hvor dejligt vejret er. Rigtig dejligt overskyet, og ingen sol. Det er simpelthen dejligt vejr i dag, og solen er væk. Prøv at se en gang her. Og det lufter endda også, og man kan endda have en jakke på også. Man kan simpelthen have en jakke på, uden at svede helt vildt. Så fantastisk dejligt vejr. Vi har ventet på det hele sommeren, så solen skal gå væk. Ja. Rigtig dejligt vejr. Solen er væk. Det koger ikke bare nede for en blå himmel med 40-50 grader. Og temperaturen er faldet 10 grader i min lejlighed. Nu kan jeg endda holde ud og være i min lejlighed. Ja, det er så første dag i over 100 dage, der er 20 grader i min lejlighed. Det er jo simpelthen dejligt. Ja, som sagt, jeg har ikke rigtig nogen. Jeg forsøger bare sådan lige at overleve lidt her, nu her. Så jeg har ikke rigtig mere nogle store planer om noget som helst mere. Jo, jeg har jo stadig nogle idéer, hvad jeg sådan vil. Jeg har jo stadig planer, jeg vil have. Jeg brugte sejlbåd en gang. Jeg vil gerne starte med en uddannelse. Jeg måske gerne tage et kørekort, men alle de ting, det har jeg jo haft i mange, mange år. 20 år. Så de planer har jo ikke, er ikke blevet til noget, fordi jeg ikke kunne finde ud af at spare penge op. Og ja, jeg bliver også ældre og ældre for hver år. Nu er jeg 52 om 2 måneder, og mit helbred bliver jo heller ikke bedre. Og jeg har jo også mit vægtproblem, så jeg det er også svært at have en lille sejlbåd, og så veje 125 kilo eller 130, så det kan man ikke rigtig. Ja, men jeg sidder faktisk og kigger på et nyt spil. Hvad der hedder Space Engineers, er faktisk lige den her. Ja, det var meget sådan en meget sjov start. Så den her video handler altså ikke om noget specielt, så vi kan da lige prøve at se. Men det er selvfølgelig ikke min video. Ja, vi kan se hvem der har lavet den, før vi viser sådan noget. Det er en der hedder. Ja, jeg har altså også et stativ her på. Jeg kan ikke bare få mit, det hedder Dragon Nation Gaming, hedder hans kanal. Og den hedder Space Engineers Homes. Eller Space Engineers Better Homes. Men det spil køber jeg på fredag. I'm just doing my job. I know, just,
My head is pounding. You drank too much. Hey, it was my birthday. That's what we do. And drinking whiskey. Hey. Not bad mouth. A good whiskey. All right? How did you make it anyways? Oh, I'm an engineer. I can make anything. All right? Are you ready to get started? Yeah, go ahead and turn on the lights. No, not that one. Shut it off. Og der ramte jeg vist, ja, jeg tænkte på, at jeg lige putte noget med lyd på, for man kan aldrig høre noget som helst. Og man, The other one, if you wouldn't mind. Sorry. I know. Alarm off. Jesus Christ. It's time to wake up. No, really? Like the alarm wasn't a clue. I'm just doing my job. I know. Just, ugh. My head is pounding. You drank too much. Hey, it was my birthday. That's what we do. And drinking whiskey. Hey. Not bad mouth. A good whiskey. All right? How did you make it anyways? Oh, I'm an engineer. I can make anything. All right? Are you ready to get started? Yeah, go ahead and turn on the lights. No, not that one. Shut it off. Shut it. The other one, if you wouldn't mind. Sorry, next time be more specific. I want to go back to sleep. Just 10 minutes, man. You can't. We are out of oxygen. What do you mean we're out of oxygen? You used it last night to get high, as you put it. Did I? Why did you stop me? How would I do that? I don't know. Restrict the access when I'm drunk or something. I don't know. Something. I don't have the access for that. All right. We'll figure something out. I'm definitely not going to do that again, though. Can you turn on the lights on my suit, please? HUD also, if you want to mind. Thank you. I can't sleep in that chair anymore, man. We definitely need to do a redesign on the ship. Yeah. Det var en god start. En humoristisk start på en gamevideo. Så det ville være meget sjovere, hvis man kan lave sådan noget. I stedet for at man bare sidder og optager time efter time. Som jeg gør. Men det er klart, hvis man skal lave gode gamevideoer, så skal man selvfølgelig også spille et spil, der er interessant og sjovt. Jeg prøver det der Space Engineers, køber jeg altså på fredag. Jeg har ikke rigtig råd til det, men jeg bruger altså 200 kroner på det. Men jeg skal indtage det også lige klippes, så det bliver jeg altså også nødt til at bruge 300 kroner på. Det må vi se. Men jeg har ikke rigtig nogen... Det passer jo ikke at sige, at jeg ingen planer har. Altså, min plan er selvfølgelig at komme frem til på fredag morgen. Jeg har jo simpelthen det budget, jeg har lavet her. Og jeg skulle kunne betale alle mine regninger, men det er jo ikke på fredag morgen kommer der penge. Og der betaler jeg faktisk kun 1000 kroner ind på et kviklån. Jeg har desværre, kviklån er ret stort, desværre også af forskellige årsager. Ja, det startede med helt tilbage, det er to måneder siden, jeg havde ikke penge nok til at betale afdrag på den her. Og så lånte jeg, et girokort i min postkasse på 630 kroner. Og jeg havde faktisk ikke nogen penge, så måtte jeg jo låne 800 kroner online. Og så troede jeg lige, der var 200-300 kroner tilbage, men så var der altså også jeg havde tabt min pung. Jeg tabte min pung i skoven i starten af juli, jeg måtte spærre mit visakort. Så jeg skulle betale nyt visakort, gebyr for nyt, så det var 750 kroner, og så var der faktisk ikke nogen penge tilbage, og så lånte jeg nogle ekstra penge i juni. Et par hundrede, og så løb det kviklån op på over 1000.
og så fik jeg ikke betalt det hele ned. Så tror jeg, jeg kunne betale renterne. 500 kroner og sådan noget, og så lånte jeg mere. Så nu er det faktisk røget op på over 2.000. Så men det betaler jeg 1.000 kroner ind på, på fredag. Så det er det selvfølgelig aller værste lån. Det skal også være slut med at tage sådan nogle kviklån. Halløj. Det er også sidste gang, så jeg gør det. Det kan jeg jo ikke oven i alle mine andre faste afdrag. Ikke, når jeg skal betale over 6.000 i afdrag, så kan jeg jo ikke have kviklån også til, til over 1.000 kroner afdrag. Det har jeg ikke, så det er jo lige min penge til mad hele måned. Ja, skulle jeg ikke betale de 1.000 kroner til det der kviklån, halløj, så skulle jeg faktisk, så vil jeg faktisk være okay, så vil jeg have små 3.000 her til, ja, til september. Ja, det er kun fordi, jeg har ikke elregning, jeg har ikke bredbånd, jeg har ikke forsikring, jeg har ikke en masse. Når jeg kun har min husleje, og når jeg har min små faste, som DR-licens og min mobil, så har jeg max til rådighed. Men det er klart, når kommer der elregning, og kommer der bredbånd, kommer der sejlklub og andre ting, forsikringer, så har jeg måske 1.000 kroner mindre. Men det kommer så til oktober. Ja, jeg vil bare hygge mig. Jeg faktisk jeg vil bade og barbere mig en dag. Og jeg har tænkt mig at sende noget mere video om Space Engineers. Og jeg vil gå mig en tur. Det er jo rigtig dejligt vejr i dag. Nu har jeg været ude. Nu gider jeg ikke åbne igen her. Skal jeg åbne? Lukke? Og jeg kommer simpelthen over 7.000. Jeg kommer over 7.000 subscribers i går, det er jeg glad for. Og nu håber selvfølgelig, at det stiger en lille smule. Et par hundrede om ugen vil da være fint. Hvis det bare stiger stille og roligt på 100 om ugen, så skulle vi da gerne nå til de 10.000. Ja, skal man altså seriøst være på YouTube, så skal man faktisk have rigtig mange subscriber, hvis man bare skal have 1.000 visninger fast. Skal det ens videoer bare ses af bare 1.000 over 1.000, så skal man altså have langt over 10.000 subscribers, så skal man måske have, ja, jeg tror man skal helt op på 20.000 subscriber, hvis man bare skal have 1.000-2.000 visninger fast. Men skal ens videoer ses af 10.000 vis hver gang, så skal man altså helt op på de der 50-100.000. Det er kun de største YouTubere, som har så mange subscribers. Så ja, jeg regner mellem 1-2%, de ser ens videoer. Ja, har man 10.000 subscribers, så er der mellem 1.000 og 2.000, der ser ens videoer. Men klokken er kun 20:08. Jeg vil simpelthen læg mig tilbage til sengen, og så vil jeg uploade den her video her. God uge til jer. God ny uge, god mandag. Og kan være lige at droppe en video i aften her. Klokken er altså kun 20:08, så der er en lang dag endnu.